Sammenhold uden forbehold. Det er det, afstemningen 1. juni handler om for mig. At Danmark er med til at tage ansvar for vores egen sikkerhed og tryghed. Vi er det eneste land, der har et forbehold over for at samarbejde om sikkerhedspolitik og forsvarspolitik i Europa. Det er ikke det land, jeg kender, der ikke byder ind og tager ansvar, når det virkelig brænder på. Og der er krig i Europa nu. Hvis der kommer en ny præsident i Det Hvide Hus, en ny Trump i Det Hvide Hus, som ikke vil være med til at løfte det ansvar, som USA nu løfter i Europa, så skal vi selv kunne gøre det, og det skal Danmark være med til. Vi er Europa for fanden. Glædelig Europadag.